Yes, godmorgen. Klokken er halv 12. Jeg tror næsten, at jeg laver min daglige Ukraine-video nu, simpelthen fordi jeg er færdig for dagen, så jeg kan køre lidt Eurotruck Simulator og ikke tænke på, at jeg skal lave noget video. Fordi jeg næsten ikke sov så meget sidste uge. Så, men der har været bombeangreb igen i dag. Rusland har bombet ukrainske byer med missiler, men det har de altså gjort næsten hver dag sidste mange dage. Jeg har lidt problemer med træpottet her. Du kan se, hvordan det er. Så må lige prøve at få kameraet ind i elastikken og også knækket. Så det her, det må så bare være min... Nej, der står flere ukrainske byer angiveligt ramt af angreb. Så har vi ekspert missilsag kan sætte Ukraines troværdighed over styr. Der var i går jo, i går, eller for, går nok været i går eller forgårs, jeg kan ikke huske det, fordi nu går der helt kage det hele, fordi jeg kører det der truck simulator så meget. Jeg tror, det var i går, da et ukrainsk missil ramte over den polske grænse og dræbte to mennesker. Jeg tror, det var i går eftermiddag. Eller det kan foregås, det kan også være foregås. Det er nok foregås. Yes. Så hvad står der her? Flere ukrainske byer angiveligt ramt af angreb. Det er så i dag klokken 9:30. Klokken er ved at være 12, men den er 11:50 nu. Ifølge den ukrainske regering har Rusland angrebet adskillige byer i Ukraine. Det gjorde det altså også i går og tirsdag. Dnipro, Itis, også Odessa. Odessa. Her til morgen har Rusland affyret missiler mod Ukraines kritiske infrastruktur. Putin vil fratage millioner mennesker strøm og vand, sende luft- og missilforsvarssystemer til Ukraine. Har sendt flere luft- og missilforsvarssystemer til Ukraine for at forhindre denne tragedie. Forsinkelser koster livet, siger talsperson for Ukraines forsvarsministerium. De vil have flere luft- og missilforsvarssystemer, som koster mange, mange hundrede millioner og milliarder. Det er klart, at de godt vil have det. De vil så have dem gratis. Ja, de vil så have dem gratis, og det er så skatteborgerne i Europa, der skal betale det, og i USA og sådan noget. Det gør de jo så. Så må ældre mennesker bare sidde i deres våde ble, og ikke kan blive skiftet, og ikke kan få gjort rent og sådan noget. Men skatteborgerne skal give 10.000 vis af milliarder der til våben og missilsystemer. Men sådan er politik, så selvfølgelig skal Ukraine have hjælp, men det er selvfølgelig ikke sådan, at ældre mennesker og fattige mennesker her i Europa skal blive hjemløse og ikke kan få skiftet blæ og gjort rent i deres hjem og sådan noget. Fordi de forskellige landes regeringer her i Europa, de giver 10.000 vis af millioner væk. Så, men sådan er politik desværre. Det kan de sagtens gøre. De kan godt give mange hundrede milliarder. Mange hundrede milliarder kan de godt give. Samtidig med, at der er millioner nu her, der skal blive hjemløse og boligløse. Enlige mødre med børn og unge børnefamilier på kontanthjælp, som skal miste deres bolig og sådan noget. Få splittet og ødelagt deres familier, fordi de mangler 2.000 kroner til en elregning. De har ikke penge til husleje på grund af inflation og sådan noget. Den der inflation fortsætter jo også sat rekord i England, og inflationen er næsten 12%. Til sidst er der jo ikke nogen penge tilbage, fordi det eneste, der ikke stiger, det er folks kontanthjælp og pensioner og sådan noget, og lønninger stiger ikke. Så til sidst er der jo ikke nogen penge tilbage. Man kan ikke betale ens regninger helt, når ens penge bliver mindre og mindre værd. Så med min husleje heldigvis ikke stedet endnu. Det kommer jeg nok på et tidspunkt. Så. Men jeg er lidt ved siden af mig selv i dag, fordi
Jeg ikke sove så meget mange dage, fordi det er derfor, det hedder søvndrukken. Det er som om, man er fuld søvndrukken. Det er som man er ligesom at være fuld. At man er sådan helt ved siden af sig selv. Sådan der er det i dag. Så. Nej, men den russiske regering er jo fuldkommen modbydelig mod Ukraine. Jo. Terrorbomber og de der ukrainske byer. Så der er nærmest snart 10 millioner mennesker, der mangler strøm og varme og sådan noget. Det er jo så ældre mennesker, børnefamilier og sådan noget. Der er jo fattigt land i forvejen, så der er mange, der kommer til at lide nød. Nød her, den venter her. Der er også 10 millioner, der er flygtet. Det er jo mest kvinder med børn, fordi der er forbudt for mænd mellem 18 og 60 år, tror jeg, at udrejse. Du må ikke udrejse Ukraine, hvis du er mand mellem 18 og 60 år. Så kommer man i fængsel. Så det lyder i hvert fald ikke særlig frivilligt, at man er tvangsindlagt til at opholde sig i Ukraine. Man har ikke mulighed for at mørke rejse ud, hvis man er en mand mellem 20 og 40 år og ikke gider at ofre sit liv i den krig. Man må ikke rejse ud af landet. Så, men der har så været ekspert missilsag kan sætte Ukraines troværdighed over styr, står der her. Det er et missil, der slår ned i forgårs. Polen, NATO og USA mener, at det vildfarende missil kommer fra Ukraine, men det passer ikke, siger Ukraines præsident. Præsidenten siger, at det passer ikke. Ukrainske præsident Volodymyr Zelensky kan få problemer ved at fastholde, at det missil, der tirsdag ramte ned i Polen, ikke kom fra Ukraine. Den ukrainske præsident Volodymyr Zelensky risikerer meget snart at skulle ud i en solid rygcrawl. Årsagen er, at han stålfast har stået på, at det ikke er et ukrainsk forsvarsmissil, men et russisk angrebsmissil, der tirsdag ramte ned i en landsby i det sydøstlige Polen. Det kan det også være. Vesten var så hurtigt til at pege fingre af Rusland, men siden har både Polen, NATO og USA langsomt ændret fortælling til, at det nu nok sandsynligt kommer fra Ukraine. Ukraine har været meget insisterende, og det gør det svært at trække land. Yes. Det kan også godt være, at det er et russisk missil. Det finder vi nok aldrig ud af, hvad det er, men der er jo så mange tusindvis af missiler og bomber og sådan noget. Og så skal til at undersøge hver enkelt af missiler og sådan noget, det bliver umuligt. Så det der jo krig er jo totalt kaos, og alle lyver der på begge sider med hvad der er sket og sådan noget. Så men jeg tror nu, at russerne er dem, der lyver mest. Så men jeg vil køre Eurotruck Simulator videre, så det må være min mærkelige Ukraine-video for i dag.